Johan, en dramatisk 3-2-sejr her i Herning. Hvordan var det at hive den her i landen efter straffespark og udvisninger og alt muligt? Ja, altså, den er jo... Den er så fucking vigtig, altså, den her sejren. Ja, vi kæmper hele kampen igennem, og vi gør det for hinanden, og... det ser lidt... ja, kildet ud, når du får straffesparken der i... og vi får en mand udvist, men... heldigvis så... Så napper jeg straffen, og vi kan score i sidste minut, så det kan ikke blive bedre. Hvad gav det jer, at du fik lapperne på det der straffespark? Ja, men selvfølgelig er det meget vigtigt, både for holdet for mig. Jeg har ikke været så god til at nappe det straffespark i sidste tid. Det er kun Ronaldo straffer sidste par år, tror jeg. Så ja, det var vigtigt. Og den opbakning, I stadigvæk får her længe efter kampen, faktisk, hvordan oplevede du den? Ja, men det er helt fantastisk. Ja. Jeg har følt os her året, og på en fantastisk måde, og så vi er meget glade for, at vi får dem. Tak for det. Tak, Johan. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.